som der står skrevet, godt nok lidt forkert, så sker det, at man laver fejl, når man skriver på sit tastatur. Mange har tendens til at slette deres fejl helt og starte helt forfra, men der er nogle gode taster på tastaturet, som det gør det lettere, hvis man kender. Lad os først starte med at rette de stavefejl, som står i den første linje. Jeg går op med musen og klikker mig ind imellem de to bogstaver, hvor der skal rettes en fejl. Så skriver jeg det rigtige, og så skal jeg have slettet de to overskydende bogstaver. Der bruger jeg tasten, der hedder Delete. Den sidder til højre, øverst oppe. Så sletter jeg de to bogstaver. Her på det næste, der har jeg også lavet en fejl. Jeg trykker mig igen ind med musen med højre musetast. Den her gang, der sætter jeg musetasten bag ved det bogstav, der er forkert. Og så bruger jeg tilbage-tasten. Den sletter bogstavet til venstre, når jeg trykker en gang. Jeg skal trykke meget let, for ellers så bliver den bare ved med at slette, indtil jeg slipper tasten. Og så trykker jeg på det rigtige bogstav, et V, og så er den fejl rettet. I stedet for at klikke mig ind med musen, så kunne jeg også have brugt piletasterne på tastaturet, dem der sidder nederst til højre. Der sidder sådan piletaster til højre, der går en gang til højre, hver gang jeg trykker, til venstre, en gang hver gang jeg trykker, nedad og opad. Dem skal man nok vende sig til at bruge. Man kan trykke hurtigt, hvis der nu skulle have været et mellemrum her. Så kunne jeg bare trykke mig herhen til og lave et mellemrum. Det skulle der så ikke, så nu trykker jeg lige på tilbage-knappen igen. Her for neden, der er lavet en liste med en dagsorden, og hvis man kigger efter, kan man jo godt se, at info fra formanden skulle have stået øverst. Nu kunne jeg selvfølgelig begynde at slette eventuelt, så info fra formanden kommer øverst, og så sætte eventuelt neden under info fra formanden. Men det behøver jeg slet ikke. Det jeg kan gøre, det er at klikke mig ind foran, holde venstre musetast nede, indtil det hele bliver blåt. Så er det markeret. Jeg kan nu stille mig lidt indeni, uden at klikke. Højreklik med musen og vælge klip. Så stiller jeg mig bagved punkt nummer 2 og trykker på min enterknap. Der hvor den står og blinker, der højreklikker jeg, sæt ind. Det eneste jeg skal gøre nu, det er at gå op på mit total her, og så kan jeg lige køre tilbage, og så skrive et ettal. Det kunne også have været en liste, hvor det var automatisk, det er det ikke på WordPad, så vi må lige gøre det manuelt. Så har jeg min dagsorden i den rigtige rækkefølge. Det kunne også godt være, at jeg skulle sætte et nyt punkt på dagsordenen, og hvor jeg skulle bruge noget af en tekst, jeg havde et andet sted, så jeg er fri for at skrive den igen. Så kan jeg lige gå ned her og så lave et punkt 3. Og så kan jeg gå op og tage sætningen herop, brug tastaturet. Højreklikker, og så siger jeg kopier, for det skal jo blive stående deroppe. Går ned og klikker mig ind. Højreklikker, og siger sæt ind. Så kan jeg gå hen og fjerne mit E. Og så har jeg et nyt punkt, og så går jeg lige ned. Jeg bruger min piletaster denne gang, og går hen til foran tretallet, og trykker på delete, og sætter et firtal i stedet for.